Okay, folkens. Det er så pinligt at sige sådan noget her. Jeg har kommet til at filme inden af de forkerte settings inde på OBS. Ja. Det er så irriterende. Altså, I tror det. Jeg har fundet diamonds og alt muligt guld og masser af kul og noget redstone, lapis lazuli mere iron. Der er godt nok også noget mere guld her. Så det. Og det værste er, at jeg flippede så meget ud over, at jeg fik diamond, og det er mega irriterende, jeg ikke har det. Jeg kom til at filme på de forkerte settings. Ej, det irriterer mig virkelig. I hvert fald, vi fandt en masse ting. Jeg har ikke bygget noget. Jeg har kun lige lavet nogle iron pickaxes. Eller jeg har fundet den her bag. Hvor en silverfish. Wait, what? Er der en spawner? Det kunne da være lækkert. Jeg ved ikke om det er fordi der var en spawner eller hvad. Jeg ved ikke om bare silverfish bare sådan en spawner sådan steder. Der er der helt utrolig mange silverfish. Meget skader ikke. Okay, de skader lige noget. De er lige for de største tanks, men de skader ikke. Jeg er glad for at man kan se hvor der er silverfish, hvor det ikke. Sådan i sådan hvor den tager længere tid end andre hugge igennem. Om jeg stadig... Jeg har bare... Ja. Jeg er bare utrolig nede, at jeg mistede den optagelse. Men i hvert fald, I skal ikke snydes for et stykke med mig, der spiller Minecraft. Og grunden til, at hvis I synes, jeg uploader det her meget her på scenen, så kan jeg sige, ja, det har jeg. Det er en af de ting, jeg har fået flest views på. På så få episoder. Som jeg selvfølgelig er utroligt glad for. Jeg ved ikke, om det er bare på grund af, at mine kanaler bliver voksne, eller hvorfor. Men i hvert fald, jeg laver lige det her episode, så tror jeg, at selvfølgelig kommer der noget andet ud også. Til dem, der ikke kan lide den her. Så ja. Yeah. Og nu skal jeg tilbage til alle de spørgsmål, jeg har stillet mig selv. Ja, jeg sidder i nattøj. Jeg er fryst. Jeg har lige været i bad. Jeg har været til fodbold. Og jeg gad ikke gå i tøj normalt tøj igen. Så jeg vil bare gå i nattøj. Det er også dejligt nogle gange. Så det. Yep. Jeg tænker lige, at vi lige bruger den her Iron Pickaxe op, og så tænker jeg, at vi går op. Og mener vi selvfølgelig finder noget brugbart. Okay, sådan der. Shit, vi får gravet langt. Okay, lige... Jo. Vent. Var ikke det derinde? Jeg tror, det var derinde, jeg fandt diamonds. Der fandt jeg 4 diamonds. Nej, det kan jeg. Nej, det er 3. Jeg tror, det er det eneste sted, jeg er ikke usikker. Nej, jeg er sikker på, at de gør. Jeg er rimelig sikker på, at de gør der. Og hvis I tænker, hvorfor der er så meget cobblestone, så det er på grund af, at jeg kan ikke lide, hvis der sådan... Nej, jeg har ikke lavet det. Men hvis jeg nu har for eksempel havde hugget den her blå, så har jeg sat cobblestone. Jeg vil gerne have det sådan noget pænt. Jeg vil gerne have det pænt. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har OCD, eller hvad der sker. Bum, bum, bum. Og altså, I kan kigge mig direkte ind i øjnene, og jeg siger, jeg har ikke snydt, jeg har ikke gået i game mode. Altså, I tror jo sikkert ikke på mig, når jeg trykker T der.
Men jeg har ikke snydt, jeg har ikke gået i game mode. Jeg har... Okay, det var 6 diamanter. Jeg fandt de her 6 diamanter. Altså, jeg bliver lige ud sagt irriteret, hvis I tror, jeg snyder. Jeg har sagt, at jeg ikke kunne snyde den her serie. Det er ikke ens betydende med, at jeg har gjort det før. Det har jeg. Jeg har fandme snydt meget. Jeg gør det ikke i den her serie. Altså, hvis jeg lover noget, såsom i den her serie, at jeg ikke vil snyde, så gør jeg det ikke. Jeg lover. Jeg sværger på mit ord. Jeg ikke snyder. Jeg, Lukas Bo Nielsen, Billum 634, har ikke snydt i den her Minecraft-serie. Altså, jeg er sikker på, at I stadigvæk ikke tror på mig. Jeg føler virkelig ikke, at der er så mange monstre. Altså, jeg er tilfreds med, at der ikke er så mange monstre. Jeg synes bare, de er irriterende, sådan nogle monstre. Så jo færre monstre, der er bedre. Se, hvordan der er gået. Indstillinger, så er det. Nej, jeg skal lige ud med 3. Det var så ikke det 3, jeg skulle hugge. Nå jo, jeg har fødselsdag i morgen. Ja, I tror sikkert på mig. Jeg glæder mig ikke til min fødselsdag i morgen. No shit, jeg glæder mig ikke til det. Altså, det er min første gang i, hvad det hedder, teenagealderen. Jeg bliver nemlig 13. Jeg ved ikke, om det er bare på grund af, det er i teenagealderen. Men jeg føler bare ikke, at jeg glæder mig til det. Altså, der er sikkert så mange, der tænker, godt din kæft, du glæder dig sikkert allermest til det. Men jeg glæder mig seriøst ikke til det. En anden dag, som jeg faktisk har glædet mig til, men som det ikke vil lave på min skole, det er fastelavn. Jeg har haft fastelavn på alle de andre skoler, jeg har gået. Selv 10. klasserne, selv lærerne glæder sig ud. Den er skole. Jeg tror kun, det var 5. klasserne og deroppe til. Ja, til og med 5. klasserne, der klædte sig ud. Jeg synes bare det. Jeg synes ikke, det er underligt. Jeg synes bare, jeg har min vej på grund af sådan. Alle jeg kender skal holde fastelavn, bortset fra dem, jeg så går i klasse med. Jeg tænker, hvorfor vil man ikke holde fastelavn? Det er en mega sjov dag på året. Det er en dag, hvor du kan klæde dig ud, ligesom du har lyst til. Uden at blive gjort til grin. Altså de andre gange bliver du bare gjort til grin. Men det er det, jeg synes, der er sjovt i fastelavn. Men der er ingen, der tænker på, hvordan man ser ud. Og de andre ser sikkert lige sådan ud. Det er ligesom, hvis der er nogen, der ikke kan enes. Er det sådan, finde en eller anden, du føler ikke, du har nogen venner, så det kan godt lyde lidt trist. Så find en eller anden ting, du går til, i for eksempel fodbold, og du er herredårlig til at spille fodbold. Og det er vennen måske også.
så gør I det mindste sammen, og så hygger I med det. Så tænker I jo sikkert bare folk alle sammen. Altså, jeg er ligeglad med, at folk kalder mig dårlig i fodbold. Men jeg bliver ked af det, hvis, folk kalder mig en dårlig YouTuber stream, eller jeg bliver ked af det, jeg bliver sådan irriteret, på grund af, jeg kan godt lide at lave YouTube. Det bliver så bøsset på så mange måder, det gør. Nå, men ja, jeg bliver irriteret, hvis der er nogen, der gør sådan. Også hvis der er nogen, der driller mine venner. Jeg kan ikke have det. Det er igen bøsset på så mange måder. Ja, der er det. Færdig. Okay, har jeg lige noget mad, jeg kan sætte over? Ja, den der. Bum. Okay, jeg skal måske ikke bruge kul med det der. Det er fandme spild. Jeg kan lige godt sætte den over også. Jo, måske den. Bum. Jeg tænker, hvis jeg lige går ned over. Bum. Og så hvis jeg ligger ned igen. Ja. Hvad fanden skal jeg lave? Ja, det skulle have noget med det her. Hvad så har jeg så? Bum. Så jeg tænker lige, vi bruger den her økse op, og så går vi i gang med resten af træet. Så ja. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det på grund af, at sådan, min video har været ødelagt. Men hvis jeg har sagt det, så må jeg selvfølgelig undskylde, hvis jeg siger det igen. Jeg har været til noget LAN med klassen, eller så bare sådan et spilleaften, hvor alle var inviteret. Alle kom dog ikke, men vi sad, dem der var, vi sad fandme hyggeligt. Vi spillede både gamle og nye spil, både Call of Duty, FIFA, Fallout 4, alle dem der. Og så var der også Guitar, Rockstar, Rock Band Hero og alt muligt Lega. Og det havde jeg så lavet en vlog ud af. Jeg har virkelig svært ved at få den op på YouTube. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Jeg skal prøve, om jeg kan lægge det, hvor jeg filmer det fra min telefon, at jeg har nemlig ikke noget sådan, de der kamera, jeg kan bruge endnu. Så skal jeg prøve, om jeg kan lægge fra min telefon over på min computer. Og så er der sikkert mange af jer, der tænker, jamen det kan du jo sagtens. Ja, det kan jeg godt. Men ja, jeg filmer så med, hvad det hedder, iMovie, og der er sikkert nogen, der tænker, jamen du kan jo bare lægge den direkte fra iMovie op, og så, ja, det kan jeg godt, men det gider den åbenbart ikke at gøre hos mig. Jeg aner ikke, hvad der er galt, så det er lidt irriterende. Men nu bliver vi måske også færdig med huset. Det havde vi så ikke gjort, hvis jeg ikke havde kommet til at fuck videoen op. Se, så bliver det mørkt hus her. Nej, det kan jeg se. Det kan godt være, at vi lige skal sætte nogle fakler. Vi skal sgu. Fuck, der skulle grimme i hus. Det er sgu fint. Jeg ved ikke, om vi snart kan gå i gang med en fanden tænker jeg på. Mens jeg tænker på det, så laver jeg lige en økse til. Det er lige fundet med, så jeg kan godt lide. Bum. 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 Dygtig hund. Jeg er ikke nok stiks, mand.
ikke bare et stykke træ. Hvis jeg havde gjort det igen, ikke? Jeg havde sværet på, at jeg havde smadret min hånd ud i bordet. Altså, at mit bord havde røget ned til Kina. Eller Australien. Jeg er ikke sikker. Nogen siger Australien, nogen siger Kina. Jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg skal tro på. Men det ligger over på den anden side af jorden. Det er nemt nok for Polen, eller Sydpolen. På den anden side af jorden, Nordpolen. Ja. Jeg hader sådan nogle her blackouts. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Jeg hader virkelig sådan noget blackout. Nu tager vi lige halvdelen først. Hvor jeg skal nemlig bruge noget af det. I hvert fald enten meget snart eller i dag. Jeg ved i hvert fald, at jeg ikke har nok i de trap. I generelt det træ, jeg har. Ja, i det der, dem her. I træer. Nu har vi i hvert fald en masse træ der. Sådan der. Og det er ved at blive nat. Snussystemet. Så går vi ind og holder noget. Så tager noget sandwich. Det skal vi snart bruge. Vi tager bare en lille chat. Jeg tænker, at de vil prøve ud her. Vi skal komme. Jeg tænker, at vi kommer nok til at have alt for meget glas. Men jeg tænker igen, vi skal bruge utrolig meget glas. Og hvis jeg har tænkt mig at lave mit hus på den måde, som jeg tror, jeg vil, så kommer vi til at bruge utrolig meget. Så glas er ikke dårligt. Og hvis jeg lige tænker mig ordentligt om, vi tager lige to stykker til. Sådan der og sådan der. Prøv at se. Der er en mops. Okay, der var en creeper derovre. Sådan der. Mens jeg ligger sådan her. Sådan der. 16 i den der, 16 til den der, 16 til den der. Mens gør jeg sådan her. Bum, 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 bum. Okay, vi tager dem lige alle sammen her. 1, 2, 3, bum, 1, 2, 3, bum, og så 4 med mig. Kan jeg godt lave mere? Hvis jeg sætter dem det i stedet. Gør sådan her. Og så sætter dem der. Så kan det være 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 7, 8, 9, 10. Så hvis I skal være 5 og 6, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Ja, det kan jeg lige. Bum.
Så er det også færdigt. Hold op, der er meget glas færdigt. Men, det er derfor. Nej, jeg vil lige starte. Det giver 16, det er rigtigt. Sindssygt, hvad får jeg meget. Okay, glaspaneler er jeg ikke særlig glad for i den her texture pack. Resten er fint at til rigtig. Vi finder sikkert et eller andet, jeg kan bruge dem på. Sådan der. Men så er det også færdigt. Bum, bum. Så tager resten. Bum, bum, bum. Og så bare smækker det ind som normalt glas. Bum, bum, bum. Og jeg tror jo godt, jeg ved, hvad jeg kan bruge dem til. Men det har jeg ikke nok til. Jeg tror ikke, jeg har lavet en fejl. Nu er jeg lige havde opmærket til det. Det er lige præcis passet. Nice. Sådan der. Det er så ved til at gøre nu. Det er lige lavet en farm. En stor hånd og en lille farm. Så jeg også kan leve i spil. Og hvis jeg nu også får kyllinger, okay, hvis jeg holder op der, så siger vi vand, jordblok, jordblok, vand, jordblok, jordblok, vand, 3. Jeg tænker lige 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det var sgu meget godt tænkt også. Bum. Sådan der. Jeg tænker ikke, den behøver at være større. Nu var det været rimelig godt kørende på kød. Okay, lad os begynde at smide den der creeper. Egg creeper. God. Jeg er syg god. Kylling. Kylling død. Kylling død. Kylling død. Kylling død. Shit. Okay, jeg skal alligevel bruge meget. Utrolig meget træ. Jeg har lidt en idé til, hvordan jeg kan gøre det her. Hvis jeg selvfølgelig bruger lidt mere af det her, så skal jeg faktisk bruge noget birketræ. Jeg så godt, den der kylling der, den skal ikke skånes. Men da jeg kan finde den igen. Den var heldig den her gang. Ej, ved du hvad? Jeg har en bedre idé. Sådan der. Så går vi lige tilbage til vores farm. Skal igen bruge det her. Okay, vi blev enige om, det var vand. Det her, det skulle være vand. Jeg æder lige.
Ikke fuldt liv. Det magter jeg. Spildkød. Så sådan den her. Jeg for helvede havde ikke engang brug for den her. Bum. Jeg skal der i jord. Flot. Lukas, flot. Kom nu. Bum. Så jeg sætte det her. Sådan der. Sådan der. Bum. Ikke igen unlimited waterkill. Jeg ved ikke helt rigtigt, hvad jeg skal bruge vand til ud over den her. Det kan selvfølgelig være, hvis jeg nu skal have en større. Altså der, ja. Der. Det var så fejl. Der. Hvis jeg sætter der. Ja, okay. Den er kort. Det er nemmere. Bum. Sådan. Sådan der. Okay, jeg har ikke... Nej, jeg har massivt. Okay. God, jeg bliver nødt til at lave. Hey. Jeg siger julemand. Ho. Altså, julemand sagde så ho. Eller ho. Kommer an på hvilket sprog man snakker. Det skal også, kommer så også an på, om man tror på Black Santa. I hvert fald ho. Den er ikke god. Jeg ved godt. Har ikke en masse. Jo, jeg har en bog. Og nu skal vi lige så godt komme i gang med det. I stedet for at give dem alle sammen. Give nogle af dem. Ej, for. Rip. Så kommer jeg også til at træde den af dem. Flot. Bum. Så er vi i gang med dem. Der, sig sådan en, har jeg sådan en masse lort i det der. Bum. Jeg er også lige ved at lave det sidste kød. Nu vil vi bare den derind, og så tager vi bare de der æbler der. Nam. Der står den der ind. Ja. Imens vi lige venter på det her sidste kylling,
bliver færdigt. Og selvfølgelig igen, jeg er virkelig ked af det, at, og I tror sikkert stadig ikke på mig, at jeg ikke fik den der diamond, men jeg snød. Men det gjorde jeg. Så vil jeg tro på mig, nej. I ville nok ej. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gad være med. Gad at kigge med. Og selvfølgelig, som altid, tusind tak, fordi I gad at kigge med. Og bare roligt, der skal nok komme noget andet. Vi blev færdige med huset. Og så for tredje gang. Men nok også sidste gang for i dag. Tusind tak, fordi I har hørt med. Og vi ses.